Skal vi slås med svære mig? I dag, okay. I dag skal vi lave en video om, om en serie, der hedder Sværkampen. Og den laver vi lære med nu. Så går vi bare. Nej, den klipper. Den klipper. Tak fordi du så med. Vi skal like og subscribe. Ja, det var det eneste vi havde. Og så i næste skal I bare se part 2. Det bliver det bedste. Okay. Hej.